Du oplever måske, at bogstaverne hopper og danser for dig på skærmen eller på papiret. Og så er det, du begynder at svede i håndfladerne, kigge på de andre og føle dig forkert. På Vriksted er det ikke en svaghed at være ordblind, men det, der binder os sammen. Vi er ikke en helt almindelig efterskole, men en efterskole for ordblinde. Her får du specialiseret ordblindeundervisning af nogle vildt dygtige lærere. Klasserne er små, hensynet til den enkelte er stort, og det kan mærkes. Man kan ikke se mine fødder, kan man? Nej, okay. Og bare fordi de er dygtige, gør det masser ikke kedelige. De lytter til en og er rigtig gode at snakke med. Her er vi en stor familie. Vriksted har selvfølgelig også alle de fede linjefag. Men når alt kommer til alt, så er det det sociale, der gør, at din tid på efterskolen bliver helt speciel. Og der har Vriksted noget, du ikke finder andre steder. På Vriksted er der ingen sved i håndflader, og det eneste, der danser, er dig. Så hvad venter du på?